Når det er påske, så er det tid til at besøge Tivoli Friheden. I år vil Fed Fredag være noget helt særligt. Allerede den 6. maj kan man opleve Danmarks fedeste udendørsscene. Vi åbner torsdag den 14. april og håber på lige så godt vejr, som vi har i dag. Og noget af det, som publikum jo kan glæde sig til at komme ud og opleve, det er jo alle de velkendte ting fra Tivoli. Tivoli er jo meget en balance mellem tradition og fornyelse. Og alle forlystelserne, alt er, som det plejer at være. Noget af det nye, når folk går rundt i parken, det vil så være, at de kommer ned til det område, hvor den gamle friluftsscene i sin tid lå. Der vil man så se en betydelig forandring, fordi der har rejst sig et 3-etagers stort hus, som meget, meget snart, helt præcis den 6. maj, står klar til den første Fed Fredagskoncert, som er med Tina Dickow. Hele området, hvor den gamle scene lå, vil man også opleve er ret markant ændret, fordi vi har ligesom draget vandløbet, som før i tiden løb i bagsiden af parken, helt herovre bagved, har vi ligesom trukket mere ind i parken, således at der nu danner sig en form for ø, hvor man kan gå over på. Der er faktisk ikke mindre end 5 broer, hvor man kan passere en af de 5 broer, og så gå over på øen, hvor musikken finder sted, hvor man så kan se den nye, store, fine scene. Og som man også kan se bagved mig, så er vi tættere på, end vi nogensinde har været på at blive færdige. Man kan se, at der begynder at være græs rundt omkring, og der begynder at komme lidt små spire op af jorden her og der. Så det hele er ved at være plantet til. Vi skal bare lige have lidt sol og sommer, og så kommer det op, og så ligner Tivoli en hel million.